Det gør du. Hvorfor har du så 9? Ej, eller bare pis. Hvor mange har jeg, man? Fuck af. Hvorfor har du fået råd på? Det er nice. Hvorfor har du? Det var med filmer, mand. Dreng. Din dreng. Fuck, man. Man kan ikke engang spille det, når man ligger noget. Har der lige boks der? Lad være med at kigge på mig, dreng. Fuck, man kan ikke dreje. Kom med dig. Nej. Hvor du græv. Bare klar din... eller bare gem din... Hvad laver du, Niklas? Det er fordi, den er din værre, Bare gem. Niklas. Prøv at lukke den her video. Nej, jeg skal lige se, vi har spillet. Ja. Se om man dræber nogen. Den er så sjov. Det er en af de der, når de... Hej, hej.